here, but only one of you. First one to talk gets to stay on my aircraft. Who paid you to grab Dr. Pavel? For a hired gun! Finder ud af, at sønnen han var bøse. Forstår du, hvad jeg mener? At least you can talk! Who are you? Mit navn det er Jeppe Kaufmann. Jeg går primært under navnet Jeppe K. Jeg er ejendomsmægler. Jeg sammenligner det med at sælge en ejendom, så er lidt ligesom samleje. Altså, det er knip. If I pull that off, will you die? Så er det, jeg bliver rigtig bad. Det bliver rigtig, rigtig bad. You're a big guy. Det er ligegyldigt. Was getting caught part of your plan? Det er lige meget. Og jeg er faktisk pisse træt, fordi jeg har ligget og knippet hele natten to piger. Nothing. I said nothing. Det er ligegyldigt. Jamen, så bliver det kælertag og spyt i munden. Forstår du, hvad jeg mener? Forstår du, hvad jeg mener? So we started the fire. Vi nu er nået til de blide kvælertag og spyt i munden. Jeg er ikke blevet bad endnu. Det er jeg ikke. Jeg er ikke blevet bad endnu. Forstår du, hvad jeg mener? Det er ligegyldigt.